Velkommen til Svanehøj. Mit navn det er Markus Lahn, og her ved Svanehøj, der leverer vi pumper til marineindustrien, hovedsageligt inden for gas og produkter og kemi. Kom med og se, hvad jeg laver til hverdag. Det fedeste ved mit job, det er helt klart det, diversiteten. Altså, der sker noget forskelligt hver dag, og det er nye udfordringer. Mere eller mindre hver dag. De opgaver, jeg har foran mig, men samtidig også selvfølgelig kollegaerne er en stor del af det, og så også den retning, som firmaet er på vej hen af, det er virkelig noget, der tiltaler mig og synes, der giver mening i min hverdag. Jeg sidder i sådan en halv position som projektleder og så også som installations- og garantimanager. Og der kan være nogle helt små opgaver, som at der er en bold, der er knækket, og der skal sendes nogle nye ud til kunden. Så kan der også være nogle større komplicerede opgaver, hvor man simpelthen ikke ved, hvad der er galt, og man skal finde ud af det her først. Udover det, så er den største opgave ligesom at holde vores kunder tilfredse. Der er både noget teknisk, og der er noget menneskeligt, hvor at jeg skal forstå det tekniske, ikke at jeg behøver at være eksperten, men jeg skal bare kunne forstå, hvad det er, det handler om, og så skal jeg kunne formidle det videre og formidle det tilbage til kunden. Det er meget forskellige mennesker, man skal kommunikere med. Det er både folk herude i produktionen, skibets montører, egne montører, chef og en afdeling på et værft. Jeg vil sige, at hvis du har en lille interesse for mennesker, hvis du har en lille interesse for noget teknik, og godt kunne tænke sig en kombination af det, så spring ud i det.